Piller. Hvordan kan man vide, om den pille, man tager, egentlig virker? Se, med de her piller har jeg fundet ud af. Den kan man teste sådan her. Lige drej, så jeg kan se det. Mm-hmm. Et stykke slot dame. Mhm. Ja, det ser ud som om, at den virker. Ja. Perfekt. Det gør den. Så kunne I tænke jer at købe en Magic Viagra Pill? Så skriv til mig her på Facebook. Og ja, den skal nok holde lidt længere. Så skriv til mig på Facebook. Magic Viagra Pill, just for your special price.